Jeg kommer oprindeligt fra Vestjylland, fra Varde, og jeg flyttede bare herop for at læse på Journalisthøjskolen. Det har jeg altid drømt om og ønsket mig, og da jeg så kom ind, så flyttede jeg herop. Og der kendte jeg ikke byen særlig godt. Jeg kunne nærmest ikke finde rundt. Så i starten var det med kort på cykelstiet, når jeg cyklede rundt. Dengang havde man jo ikke GPS i telefonen og kort ved hånden, så det var sådan et godt gammeldags papir, folde ud kort på cykelstiet. Men jeg har lært at finde rundt i dag, og jeg er blevet rigtig glad for det. Og i dag synes jeg faktisk, det er lidt svært at forlade byen, selvom jeg egentlig bare havde troet, at jeg skulle bo her for at læse. Så havde jeg forestillet mig, at jeg skulle videre. Men man gror jo en lille smule fast, og så bliver det lidt svært. Jeg er alligevel vokset op inden for byskiltet, selvom nogen vil jo sige, at Varde er forladt. Men jeg elsker at løbe i skoven og gå lange ture og cykle på mountainbike i skoven. Og det kan jeg godt lide. Det er noget af det, jeg godt kan lide ved Aarhus. Det er jo nærmest inde i byen. Man skal jo ikke ret langt væk for at finde natur, selvom man bor inde i en by. Og det sætter jeg stor pris på.